Jeg har en kastanje her. Hvis alle mennesker, som jeg også selv har tænkt på, når vejret bliver mere varmere. Nu ved jeg ikke, hvordan vejret over i det land, du kommer fra, eller hende, den person, du er. Om du er en mand eller en kvinde, det ved jeg ikke. Planter kastanjer eller træer, der kan være der kan klare ude i en skov, eller jungle, eller hvad det nu ellers er. Der kan gøre, at vores verden bliver meget bedre at være i. Og vi kan bedre trække vejret også. De træer gør jo sådan, så vi kan trække vejret. Og det kan blive meget bedre. Det vil gøre, at miljøet holder godt, og mange andre ting. Så vi ikke skal tænke på, at pludselig kan vi ikke bo her på jorden, fordi naturen er ødelagt så meget. Og vi ender med til sidst at dø. Så vi vil hellere have, at vi planter flere træer, og gøre flere ting, der kan hjælpe naturen, og mange andre ting. Prøve at gøre nogle ting, der gør, at det ikke forurener så meget. Men jeg har tænkt på, hvad jeg lige indtil videre ved, at jeg kan gøre. Plante flere træer. Det er den største måde, jeg ved i hvert fald, jeg kan hjælpe på. Og det er jo nok også en god idé, hvad du kan hjælpe med. Så hvis du er inde i en skov, finder sådan nogle her, så plant den lige ned i jorden. Og lige gør det i de varme tidspunkt. Så det vil være rigtig godt.